sikker på, at du har noget beskøjter. Jeg har nogen beskøjter. Nogen beskøjter. Fuck, kom du fra! Jeg kommer om bag træet. Hvad fuck har du gang i? Hvad kan du gang i, mand? Ikke noget. Du var fucking ved at slå mig ihjel, du var. Du var ved at slå dig selv ihjel. Hvad så? Det har jeg sgu da også lov til, mand. Nej, du har ej. Okay, så du har fucking lov til at slå mig ihjel, men det har jeg ikke selv, eller hvad? Er det fucking fair, synes du? Prøv at høre. Jeg arbejder sammen med nogle nye gutter nu. Serber. De stoler på dig. Det synes du fucking genialt, mand. Hvad? Den fra Vestegn? Nej. Fra Nordvest. De har kassen, siger jeg dig. 50.000 for 1 kilo. Old school drenge. De har styr på deres shit, mand. God dreng. Ligesom os, ikke, Lenny? Du ved det, mand. Hvad siger du så?